Godmorgen derude, folkens. Jeg hedder Daniel, og jeg har en webshop, der hedder Nordic Anglers. Og i dag er vi taget på kysten. Det er efterår, og efteråret er fantastisk og unikt og byder på noget fiskeri, som er specielt for årstiden. Og det er det, vi skal snakke om i den her film. I den her film er vi taget ud at fiske havret på kysten i efteråret. Noget af det, som er centralt altid, når man fisker på kysten, men i særdeleshed også her i efteråret, det er at komme ud og så være derude, når det sker. Og selvom det er efterår, vandtemperaturen er på vej ned og sådan nogle ting, så sker der altså bare nogle ting om morgenen, og der sker nogle ting om aftenen. Så at kunne være herude sådan i det første lys, i særdeleshed hvis man kan være ude på pladsen som den første, som er den første hen over fiskene, det betyder rigtig, rigtig, rigtig meget. Nu skal vi til at fiske sådan et giftigt rev herude, og jeg glæder mig helt vildt meget. Det er lidt stille i dag. Men vandet ser virkelig, virkelig godt ud. Så kom ud og sørg for at være de første på pladsen tidligt. Det virker. Tanza! Der var den. Sød lille fin en. Det vi er i gang med her er faktisk en lille smule snyd. Fordi den her fisk er faktisk Stefans. Men jeg er ikke ret god med kameraet, så for lige at illustrere, hvordan og hvorledes og lige få sådan lidt, så fik jeg lige Stefans stang overrakt. Det, som er pudsigt her, det er jo, nu har vi jo, altså når man snakker om efterår, så snakker man tit om de her små fluer og sådan nogle ting der. Men hvis man kigger på den fisk her, så sidder der faktisk en stor pattegris i munden på den. Og det var fordi, det var det eneste flue, Stefan han lige havde med. Så det kan jeg også, men altså en smuk lille blank sag her. Rigtig, rigtig fin fisk. Nå, lad os få den ud i en fart. Her i efteråret, der er en række forskellige ting, som har indvirkning på fiskeriet, og som man skal gøre sig klart, og som man skal have med i sine overvejelser, inden det er sådan, man drøner ud i det ganske danske land og basker løs og plasker løs. Efteråret specielt, og kan en hel masse ting, og en fantastisk tid på året, hvor alting er flot og spændende og sådan nogle ting. Men de ting, man sådan ligesom skal holde sig for øje, det er, det der sådan rent fysisk sker, det er jo, at vandtemperaturen er på vej ned efter en varm sommer. Og det betyder, at fiskeriet ikke kun foregår der sådan helt sent om aftenen eller helt tidligt om morgenen, men man kan faktisk fiske sådan det meste af dagen. Særligt på dage, hvor der er lidt vind og lidt blæst og sådan nogle ting der. Så på den måde er efteråret jo fedt. Der er heller ikke de her lange aftener mere. Så på den måde er efteråret fedt, fordi man kan fiske en hel masse, og man kan fiske hele dagen. Derudover så er det jo sådan med de kære havørreder, at en stor del af de her havørreder faktisk er på vej til sådan at trække op i åerne for at gyde. Og det betyder, at pladserne kan adskille sig en lille smule fra foråret. Og pladser, hvor, hvad skal man sige, som i en eller anden udstrækning ligger et eller andet sted i nærheden af de her trækruter fra havørrederne, kan være endnu mere giftige end alt muligt andet. Det er klart, det stiller selvfølgelig også det stiller også lystfiskeren i nogle dilemmaer med de her fisk, som er farvede og som er på vej mod åerne. Fordi sådan en farvet fisk, og mange af de her fisk kan jo være relativt store, fordi de store fisk også jo vandrer mod åerne og kommer helt ind under land. Så man kan komme ud for at fange nogle ret store fisk, men som har, hvad skal man sige, en eller anden grad af farve. Og der er jo selvfølgelig noget lovgivning omkring de her ting, lige snart vi kommer lidt længere hen fra den. Jeg kan faktisk ikke huske, om det er den 15. eller den 16. november, og så til den 15. eller 16. januar. Jeg tror, det er den 16. Lad os sige den 16. for at være sikker. At der er det forbudt at hjemtage farvede fisk. Det er jo en ting, og det er jo lovgivning, og sådan er det. Men jeg vil meget gerne appellere til, at man lige trækker vejret et par gange, hvis man fanger sådan en af de her drømmefisk, og så overvejer, hvor meget den her fisk rent faktisk er værd på en gydebanke, frem for hjemme i suppegryden, eller på grillen, eller hvad man nu vil gøre med den. Særligt de her hundfisk, de her store hundfisk, er altså uendeligt meget værd på gydebankerne. Så jeg slipper per definition altid de her farvede fisk ud igen.
Det er selvfølgelig helt op til den enkelte og sådan nogle ting der, men det er godt at have gjort sådan nogle tanker, inden man kommer ud til vandet omkring det her, sådan så at hvis man står i situationen, så har man ligesom tænkt tingene igennem. Fordi de her fisk her, de er sgu vigtige, og det er godt at få passet på dem. Hanfiskene, kan man sige, er ikke helt så, hvad skal man sige, så nødvendige op i vandløbene, fordi selv små bækkereder på 8-10 cm kan i princippet befrugte de her æg og sådan nogle ting. Og samtidig så er hanfiskenes spiseværdi er også højere end hunfiskene, fordi det ikke kræver så mange reserver at producere sæd, som det gør at producere æg. Så derfor er hunfiskene for det første vigtige på gydebankerne, for det andet ikke en ret stor sådan kolonarisk oplevelse. Så hvis man endelig skal tage en fisk, og man synes, den er rigtig fin og sådan nogle ting, og stor, og man gerne vil, og så videre, så prøv at begrænse det til hanfisken. Det er helt klart min opfordring. Eller sige til sig selv, at man kun tager blankfisk. De smager også bedre. Derudover, så som sagt, find pladser, som i en eller anden udstrækning, hvad skal man sige, er på noget af det, man kunne forestille sig at være trækruter. Hele Djursland for eksempel er en stor trækrute mod mange fisk, som kommer sydfra, skal den vej forbi for at komme op til Randers, eller for at komme til hvad det hedder, til Grenåen, til kanalen, og så videre, så videre. Så er der jo en hel masse små vandløb rundt omkring. Så er det selvfølgelig også vigtigt at holde øje med fredningen, fordi selvom der ligger noget godt vand, så kan det godt være, at der er en fredning, og de skal selvfølgelig overholdes. Men ellers så mange af de ting, som gør sig gældende, hvad skal man sige, resten af året på kysten, er også det, som gør sig gældende i efteråret. Jeg leder næsten altid efter steder med gang i vandet. Og med gang i vandet mener jeg helt specifikt. Der skal være, vandet må gerne have en lille smule farve. Der skal være nogle bølger, der skal være noget brus, og der skal være nogle toppe på bølgerne og nogle krusninger. For det gør, at havren bliver mindre sky. Det gør også, at havren, når den jager, fordi det er jo de fisk, vi kan fange sådan primært, i hvert fald de fisk, som jager, at når en havren jager, at så har den kortere tid, hvis vandet er en lille smule grumset, så har den kortere tid til at bestemme sig for, om den vil tage et fødeemne, eller ikke vil tage et fødeemne, fordi der er stor chance for, at den næste bølge, eller den næste et eller andet, har fjernet den her mulighed for noget mad for havren. Så som altid, prøv at finde nogle steder, kombineret med nogle af de her trækruter, hvor, hvad skal man sige, hvor der er noget gang i vandet, hvor der er noget blæst, og der er noget vind. Kommer jeg til et helt blankt vand, så typisk tager jeg et andet sted hen. I dag er et godt eksempel på det. Vi havde egentlig tænkt os at tage op i Maja og fisk, men der var 3 sekundmeter fra start, og det hele lå blik, så vi lavede hurtigt om, og så kørte vi ud på Djursland i stedet for. Og det viser sig jo at være fint. Stefan har fået et par fine fisk, og jeg har ikke fået nogen endnu, men må ikke det kommer. Så noget vand med gang i, noget blæst, og så nogle af de steder, hvor fiskene kan samle sig. Altså, mange af de samme pladser som før, så rev og sådan nogle forskellige ting, er rigtig gode badekar og alt sådan noget der. Pladser, man tror på, med gang i vandet. Det er det, der virker. Kan du ikke lige prøve at fortælle til dem, der ikke ved det, hvordan du kender forskel på de der han- og hunfisk? Nå jo, det var da en rigtig god. Det som typisk er, det er den aller nemmeste måde at se forskel på, det er jo mere farvet sådan en havret bliver, jo større en kæbekrog får den. Så den aller nemmeste måde at se på, om en havret er en han eller en hun, det er, hvis den har en kæbekrog, altså hvis undermunden ude i enden af munden simpelthen har sådan en krog op, og den kan blive meget markant på de store hanner, og den vil være helt fuldstændig fraværende på hunderne. Samtidig så er der også noget omkring sådan, hvad skal man sige, fordi den her kæbekrog bliver så markant, eller bare begyndende kæbekrog, så kan man se det simpelthen altså på hovedet af fisk. Og en god idé vil være, at hvis man går hjem, eller inden man tager afsted, hvis man er i tvivl om det her, så prøv at google havret han og google havret hun, og så simpelthen en Google billedsøgning, og så simpelthen prøve at sætte sig ned, og så kigge på, hvordan og hvorledes forskellen på de her fisk er. Fordi der er en stor forskel. Der er en rigtig stor forskel. Så det er en god pointe. Det er en god pointe. Så selvfølgelig, altså, som altid, begræns, hvad du slår ihjel og slipper med hjem. Tag det, du skal bruge, og så er det fint. Og så sørg for, ikke også, altså selvfølgelig, hvis svigermor gerne vil have en fisk, jeg har da også givet min svigermor en fisk en gang imellem, men som udgangspunkt, så som lystfisker, så fisker man til sig selv. Der er meget snak frem og tilbage med liner og sådan nogle ting der. Det, som jeg sådan selv er rigtig glad for, det er de her, hvad skal man sige, integrerede skydehoveder.
Det kunne være Volantis-linen, som er den, jeg fisker med nu her, som er mega fed. Eller Rios Coastal Sea Trout, som også er mega fed. Det er liner, som har sådan en klump omkring 9 meter, lidt afhængig af klassen. Og som er bygget op som skydehoved. Så det er nemt at gå til, og man har ikke den der samling, der kører gennem øjerne. Det er klart, hvis man har en monofil skydeline og et skydehoved, så kommer man nok lidt længere sådan i gennemsnit. Men man har også mere bøvl og mere klud og det der klonk gennem øjerne og sådan nogle ting der. Så jeg er gået helt over til bare at fiske ren VF. Det som er med dem, det er jo også, det som er en væsentlig del af den snak her omkring liner, det er også, om det skal være flydende eller intermediate. Og det afhænger meget af selve dagen, synes jeg. Og det er vand, man fisker. Hvis man fisker meget lavt vand og har en chance for at komme til at fiske med skumvilde, eller fisker meget hurtigt med en stor pink flue, sådan så at man nemt kan se sine følger og sådan noget, så foretrækker jeg helt klart flydeline. Men min makker Stefan, som står og holder kameraet nu, han fisker stort set altid intermediate. Og Stefan fanger mange fisk. Så jeg fisker mest flydeline, og Stefan fisker mest intermediate. Vi fisker også tit og ofte på nogle sådan meget forskellige måder, de måder, vi sådan fisker på og sådan noget. Men jeg må sige, her de senere år har jeg fået mere og mere øjnene op for intermediate-linerne. Og jeg har altid en intermediate-line med ud til vandet også. Så jeg har sådan set både en flydende og en intermediate-line. Og når jeg så kommer ud og ser forholdene, og hvordan og hvorledes jeg vil fiske, og hvad for en plads jeg vil fiske, så skifter jeg sådan, så det passer i forhold til vandet. I forhold til den dybde, jeg fisker, i forhold til, hvor meget gang der er i vandet. Fordi intermediate-linerne er rigtig gode til, jeg skulle faktisk måske have haft en intermediate på i dag, er rigtig gode, når der er bølger og sådan noget, og man fisker over lidt dybere vand, fordi så kommer man for det første lidt ned, men man kommer også gennem bølgerne, og hvis man går, ligesom jeg gør nu, og fisker med sådan en relativt lille flue, ret langsomt, og der er store bølger, så ville en intermediate-line have været bedre, for så har jeg simpelthen helt naturligt en bedre kontakt til linen. Den intermediate-line har også sådan rent fysisk, hvad skal man sige, en mindre profil i luften, simpelthen fordi der ikke skal være luftbobler i. Så intermediate-linen kaster også en smule længere. Så der er mange forskellige ting at sige, og jeg synes, at begge dele er rigtig godt. Hvis kun man skal have en til at dække alt sit fiskeri, så tænker jeg måske, det skal være så vil jeg sige, det skal være en flydende, fordi den er mest all-round og kan bruges til flest ting. Men når man har haft sådan en, så for pokkerstilen, så kommer bølgerne, og har fisket med det, så synes jeg bestemt, man skal overveje at anskaffe sig en intermediate line også. Fordi det gør bare, at man kan fiske nogle andre situationer mere effektivt end kun en flydeline. Så ja, skal man kun have en, skal det være flydende. Når man har haft den noget tid, så synes jeg bestemt, man skal overveje at investere i en intermediate line også. Så hvis kun man skal have en, så vil jeg sige, at man skal købe sig en flydeline. Men når man har haft den i noget tid og prøvet det og fisket grundigt på kysten og alt sådan noget, er blevet lidt mere erfaren og sådan nogle ting der, så synes jeg bestemt, man skal gå ud og prøve at købe sig en intermediate line også. Fordi den kan altså nogle ting og kan være udslagsgivende i nogle situationer. Så jeg har altid begge dele med, og det er jeg glad for. Er du også klar, Stefan? Jeg er også klar. Skal vi så ikke bare snakke? Jo. Det kan jeg godt finde ud af. I forhold til fluevalget sådan til efteråret, så min boks her, den ser faktisk rimelig meget sådan her ud det meste af året. Der er godt nok nogle ting, jeg skifter ud, og det vil sige sådan helt generelt i efteråret, det er, at der kommer mere sådan nogle neutrale farver i min flueboks, og så kommer der også flere mindre fluer i. Så sådan nogle små agerhøner og regnbuesvin og så sådan nogle små nullermænd som det her, så er der også flere skumbiler i, end der er i foråret. Men sådan helt generelt, så i efteråret, der er, hvad skal man sige, det som helt generelt gør sig gældende, det er, at fluerne som udgangspunkt fisker bedre, hvis de er lidt mindre, end hvis de er end de er i foråret for eksempel. Og det skyldes simpelthen, at en del af de her fisk ikke som sådan er sådan helt så aktivt fødesøgende, som de ellers er. Men nogle gange så virker det næsten som om, at hvis et fødeemne er tilgængeligt og let nok for dem, så kan de ikke lade være at tage det.
Og det er der, hvor de, hvad skal man sige, de små fluer kommer rigtig godt kommer til sin ret. Det samme med skummebillerne kan også være helt eventyrligt at fiske her i efteråret. Så er der også noget i forhold til sådan, hvad skal man sige, indtagningen af det her. Jeg fisker ikke helt så hurtigt i efteråret, som jeg gør i foråret. Og tit og ofte, så hvis man kommer til en plads, så vil man kunne se nogle fisk i overfladen og sådan noget der. Så hvis man ved, der er fisk i overfladen, så prøv, ligesom altid, prøv dig frem, prøv noget forskelligt. Fordi jeg har også været udsat for, at jeg har også oplevet situationer, hvor det ellers skulle være helt bitte små fluer, som man tænkte, det er det eneste rigtige, der virker i dag. Og så har man sat en stor penge på, eller noget af den stil, og så hamret den hjem, og så har det også givet fisk. Så ligesom altid, prøv dig frem, men som udgangspunkt, så i efteråret, hvis man skal have sådan en grundregel at følge, så er det, at mindre fluer fisker bedre end de større fluer. Det er min helt klare erfaring. Og også din, ikke Stefan? Klart. Helt sikkert. Mange af de samme fluer, man bruger hele året, men som udgangspunkt lidt mindre størrelser. Og man behøver ikke fylde sin boks med 50 forskellige mønstre. Mange af de fluer, jeg fisker meget med og er rigtig glad for at fiske med, dem har jeg i 3 eller 4 forskellige størrelser, frem for at have 6 eller 7 forskellige mønstre. Så nogle forskellige størrelser, tit og ofte er den samme flue er god, og så selvfølgelig i løbet af sådan et år, så får man jo fyldt boksen med alt muligt forskelligt. Man sådan har siddet derhjemme og prøvet at strikke sammen og sådan nogle ting der. Det er jo også mægtig fint, og noget bliver skiftet ud fra et år til et andet år. Men mindre og lidt mere neutrale fluer er det som udgangspunkt, der fisker bedst i efteråret. De sidste, hvad skal man sige, i år er jeg sådan virkelig for alvor begyndt at fiske med andet end bare min sektor. Jeg er utrolig glad for min Nifod 6 sektor, som er den stang, som sådan er, hvad skal man sige, min go-to kyststang. Men jeg synes efterhånden, der bliver lavet en del stænger, som nogle stænger i hvert fald, og forholdene på, hvad skal man sige, på kysten i forhold til de fisk, vi fisker efter, ikke altid er så voldsomt store og sådan noget. Og det synes jeg berettiger ret meget til også at eksperimentere med at gå længere ned. Den stang, jeg fisker med i dag her, er hvad skal man sige, min anden go-to kyststang. Det er min Sage Igniter i Nifods klasse 5. Det er en hurtig stang og en fed stang, og altså et virkelig, virkelig fedt alternativ til den her klassiske Nifod 6'er til kysten. Jeg er dybt imponeret over, hvor meget den sådan kan. Selv i relativt sådan voldsomt vejr, som på papiret skulle der ikke have været noget vind i dag, men når vi så kommer herud, så er der noget gammel sø og sådan nogle ting. Det er altså imponerende, hvad den kan med sådan en hvad det hedder, en Volantis-line her. Det er fedt at fiske let. Det er super fedt også, når fluerne bliver lidt mindre her i efteråret, at man så kan gå lidt ned i klasse. Og så er det bare lækkert at kaste med og gå og fiske med noget helt let grej, som bare spiller. Og det her sæt her er virkelig fedt. Et forhjul, det her, jeg har også den nye, men den her, det er lige den, der var på i dag med flydlinen. Det her, det er 20 år gammelt. Det er lige en lille pipper, som stadig kører. Og det samme vil gøre sig gældende for... så det, der var en tern, der dykkede. Det samme vil gøre sig gældende for et nyt forhjul. Altså simpelthen have noget grej, som er utroligt let og fedt at fiske med. Særligt også, hvis man fisker en del i fjorden. Der vil man med fordel kunne vælge sig en klasse 5 også. Det her mener jeg selvfølgelig skal være, hvad skal man sige, hvis man har sig en 6'er i forvejen. Fordi som udgangspunkt vil jeg sige, at Nifods klasse 6 til det danske kystfiskeri er det helt rigtige. Men har man nu sådan en, og kunne godt tænke sig, og synes måske nogle gange på nogle dage, hvor der ikke er helt så meget gang i den og sådan noget, at det kunne være fedt med noget lidt lettere, så synes jeg da bestemt, man skal begynde at eksperimentere lidt. Faktisk har jeg oppe i bilen liggende en 0'er, jeg lige har lavet et nyt skydehoved til, en Sage Start 0. Men da vi kom ned, var vinden lige på, så den fik jeg ikke lige fisket med i dag. Men eksperimentere lidt med at gå længere ned. Som sagt, fiskene er ikke kæmpe store, og de svømmer rundt relativt tæt på. Så noget helt let grej er altså virkelig, virkelig god spas. Særligt med de her mindre fluer, vi bruger i efteråret. Jeg har en lille kobberbas på nu, og det hammer jo bare afsted.
der sgu igen her godt nok en helt blank fisk, men det er jo dem, man risikerer at få, når man er ude sådan i efteråret på yderkysten. Ja, mand! Ja! Ej, den er fin. Ej, den er fin. Se lige der. Det var dejligt. Sådan. Det var dejligt. Den er da midt 50'erne, den der. Hvad? Jeg tror, den er lige knap 60. Den er ikke knap 60. Er den større end det? Nej, den er mindre end det. Den er 56 eller Ja, sådan det er det, jeg siger. Knap 60. Nå. Jeg synes, du sagde midt i 60'erne. Jeg tænkte, Nå, nej, altså midt i så skød jeg 50'erne. lige noget under det, for jeg troede, du sagde midt i 60'erne. Jeg tænkte, det er den i hvert fald ikke, Stefan. Nej. Men flot, det er den sgu godt nok. Nøj, mand. Fedt, mand. Fedt. Jeg har slået en laks ihjel i år, og en anden havred. Den her, den er helt blank, den er helt flot, den er helt smuk. Og mine børn har fået en... sidst serverede jeg den sidste fisk, jeg fik som sushi, og det blev de virkelig, virkelig glade for. Så den her fisk, den tager jeg faktisk med hjem. For det er også okay at tage en fisk med hjem og spise en gang imellem. Og den her, den bliver eddermame god som spisefisk. Perfekt, mand. Yes. Jamen, sådan her kan det jo også gå på... Sådan her kan det jo også gå på yderkysten her i efteråret. Det er ikke så tit, man fanger en, der er så blank som den her. Men nogle gange så lykkes det, og det gjorde det i dag. I dag der klappede det hele virkelig bare. Selvom vi fra morgenstunden af egentlig troede, det ville være sådan lidt svære forhold. Vi har ikke set nogen af de der farvede fisk, som man ellers skal støde ind i efteråret, men nogle blanke har vi da fundet. På alt muligt forskelligt, og den her, den tog sådan en grå, mindre reje, så det var lidt mere efter bogen, end dem Stefan fik på Battegris. Det har været en god dag. Vi håber, I kan bruge den her video. Som altid, hvis du mangler noget som helst, fluefiske eller fluebindingsrelateret, så har vi det inde på Nordic Anglers, så kig forbi der. Og husk også at abonnere på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Det vil betyde meget. Så får du en mail en gang imellem om, at nu er der kommet en ny video. Ellers så tak for en god dag, Stefan. I lige måde. Det har været godt at være ude. Nu vil jeg tage hjem, og så vil jeg rense den her. Sådan en fisk, som faldt lige præcis inden for de der parametre, jeg har sat op for mig selv omkring størrelse og hvor blank den skal være, før jeg vil tage den med hjem og sådan noget. Den her, den kommer familien til at simpelthen at synes er fantastisk. For den her, den bliver lavet til sushi, og det smager vidunderligt. Så en sjældent gang imellem ryger der en fisk med hjem, og det gjorde der så i dag. Fordi den her, den simpelthen bare var fuldstændig perfekt. Så en god afslutning på en god dag, og knæk og bræk, og tak fordi du kiggede med.